Den måde, vi griber det an på herinde i Sønderjysk Landboforening, det er ved at præsentere landmanden for et helt blankt papir, hvor landmanden så indtegner erfaringerne, uden at have kigget på nogle biomassekort først. Så undgår vi, at landmanden er forudindtaget af de her biomassekort. Så det gælder altså om at få de her erfaringer, du har fra marken, ned på papir, og så kigger vi på skærmen bagefter. I den her situation, der havde Peter en mark med nogle områder, henholdsvis her, som han har tegnet ind med kuglepind, og herover, som han har markeret med kuglepind, hvor der altid var problemer med en for tynd plantebestand. I det her tilfælde, der ramte crop manager faktisk de her tynde pletter, men ikke i helt den udstrækning, som er Peters erfaring. Så den måde, vi så har grebet an på, det var, at vi gik ind og sige, jamen, så går vi ind i crop manager og finder et biomassekort, der ligner det, vi har erfaret. Og i den her situation var det så den 20. maj i 2019, at vi kan genkende det her papir, som Peter han selv har tegnet ind. Så slipper vi for at lave en masse manuelle indtegninger, fordi i princippet er det jo hans tilgængelseskort, han har tegnet ind her. Men på den måde så understøtter vi også, at det er faktisk de her områder, hvor det er galt. Resultatet det kan vi se her på skærmen, hvor vi i dag har en meget jævn mark. Der er lige et enkelt område herover på en meget, meget, meget stiv plet, hvor der stadigvæk er lidt at komme efter. Men det retter vi jo så til kommende sæson.